Hej Sasu. Hej. Der er noget Mikkel han gerne vil vise dig. Vil du gå med mig op? Okay. Hvem har vi der? Det er da vist Mikkel. Hvad er det for noget? Det er en lille sommerfuglepuppe. Må jeg se? Den er lidt svær at se. Det er fordi, det er jo ikke meningen, at rovdyrene skal komme og spise den. Må jeg ikke spise den? Nej, det smager ikke godt. Hvor har du den fra? Jeg fandt larven, den sad på en broccoli, og så larven spiste så tyk og fed, at det her, så sagde så endte den sådan der. Og snart så bliver den til en lille sommerfugl, der kan flyve rundt. Bliver jeg også snart til sådan en? Nej. Nå, kom Mikkel, vi må hellere gå afsted til spejder. Okay, lille... du er kanel, eller ko, eller... Jeg er ikke kanel. Ikke kanel, kamel. Nå. Eller en ko, eller en gris.